Vi er til Tatarklub-arrangement i Soho og har netop hørt tre oplæg om topchefen som kommunikationskanal. Og en af vores oplægsholdere var Dan Prangsgaard, Director of Corporate Communication i Carlsberg Group. Og Dan, du fortalte lidt overraskende måske, at i dit perspektiv, så er CEO'en ikke nødvendigvis den bedste eksponent for virksomhedens brand og dermed den primære kommunikationskanal. Kan du uddybe det? Ja, det kan jeg sagtens, så det hænger meget sammen med, at i dag, der er specielt slutbrugerne, altså det, som vi i Carlsberg snakker om, når vi snakker om vores forbrugere, dem der køber vores produkter, er ikke nødvendigvis så interesseret i, hvad vores CEO hedder. De er mere interesseret i, om de kan forholde sig til de produkter, vi har, og kan identificere sig med dem. Det betyder selvfølgelig ikke, at CEO'en ikke også er eksponent for det, men det er bare meget vigtigt, at man ser virksomheden som en hel kommunikationskanal, og ikke hænger det op på en enkelt person. Ja, du taler i dit oplæg om alternativer til CEO'en som den primære kommunikationskanal og den primære bærer af virksomhedens brand. Hvad kunne det være for nogle alternativer? Det er, når CEO'en formår at skabe nogle alliancer, som går længere ud end blot forretningsforbindelsen, som måske ovenikøbet går helt over i nogle andre brancher, eller måske endda i den politiske verden, hvor man der får nogle alliancer og nogle sympatier for hinanden. Og det skaber på den lange bane nogle synergier i forhold til ens brand, som gør, at det bliver en lille smule nemmere at komme ud og tale med kunderne. Du talte også i dit oplæg meget interessant om CEO'en som en mentor, altså i rollen som en mentor, simpelthen en, der hjælper kunder og hjælper andre interessenter i virksomheden med at nå deres mål. Kan du uddybe det? Det handler jo meget om, at vi som virksomhed også skal gå ud og tilbyde andet end de produkter, vi gerne vil have, folk tager ned af hylderne. Vi skal også kunne skabe noget værdi i nogle af de sammenhænge, man ellers går ind i. Og det betyder jo for eksempel, at hvis vi taler om miljø eller bæredygtighed, så er det jo fantastisk for os, at vi kan sige, at vi er det mest bæredygtige bryggeri i verden. Men det er jo endnu mere fantastisk, hvis nogle af de mennesker, som beskæftiger sig med miljø og de typer ting, kan gå ud og sige, her er en virksomhed, som virkelig gør en forskel. Så det er det, jeg mener med, at når vi bliver mentorer, så går vi ud og får vores budskaber til at leve andre steder og få det båret andre steder hen også i fællesskab.